Det her er Berserkø. Den ligger 12 dage nord for Håbløs og et par grader syd for, her fryser man ihjel. Solidt plantet på elendighedens længdegrad. Min landsby, sagt med et ord, robust. Og den har ligget her i 7 generationer, men alle dens huse er helt nye. Vi fisker, vi går på jagt, der er havkig og perfekte solnedgang. Det eneste problem er skadedyrene. Altså, de fleste steder har man mus eller myg. Vi har... drager. Nå, pænt er der at deltage i festen. Jeg troede, du var blevet nuppet. Hvad ved mig? Hold op, jeg er alt for muskuløs til deres smag. Dragerne vil ikke ane, hvad de skulle gøre med alt det her. Nej, men tandstikker skal de jo have, jo. Kødbrud med den fæsende humor og de udskiftelige hænder hedder Gorbert. Jeg har været hans lærling lige siden jeg var lille. Eller lillar. Du kan ikke svinge en økse. Du kan ikke engang kaste en af de her. Okay, fint. Men den her kan kaste den for mig. Det der. Men det ultimative bytte er den drag, ingen nogensinde har set. Vi kalder den... Stop jer! Det her uhyre stjæler aldrig mad, lader sig aldrig se og rammer aldrig ved siden af. Kom nu. Giv mig noget at skyde efter. Giv mig noget at skyde efter. Lige nogen, der så det. Udover dig. Du forskrækkede ham. Jeg forskrækkede ham? Hvem er ham? Astrid, det er Tandløs. Tandløs, det er Astrid. Da, vi er døde. Tak for ingenting, dit uduelige krybdyr. Okay, jeg siger undskyld. Jeg siger undskyld. Bare det får mig nederfra. Der! Den er for at forskrække mig. Er det sådan, det kommer til at være fremover for?